Hej YouTube, velkommen til min Let's Play. Så ja, lad os bare begynde. Og jeg er forudbegyndt, undskyld. Men det var et lort sted vi startede, så jeg tænkte, så skulle jeg lige svømme over et stort hav for at komme over. Så ja, lad os begynde til game. Her har vi noget sukkerrør, flot, vi har noget sukkerrør. 3, det mangler vi lige nu. Mangler vi... Jeg kunne godt bruge noget uld. Kom her, dit forpisse. Nej, jeg slår til. Kom her, dit forpisse. Kom her. Kom her, dit forpisse. Kom nu. Ja, kom nu. Du vil jo gerne. Du vil jo gerne. Du vil jo gerne. Jeg vil bare gerne have noget af dit fine uld. Det er bedre, hvis du bare forærede mig lidt. Så okay. Hoppe, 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 hoppe. Der. I can see you. Assassin skills. Ja, og grunden til, at jeg ikke har fået lagt en video ud for det seneste, det er simpelthen fordi, jeg sidder og spiller Black Ops 2 på Playstation. Jeg har været så egoistisk, at jeg kun tænkt på mig selv og mig spille Black Ops, og jeg slet ikke tænkt på jer. Kæft, man, kan man ikke blive mere egoistisk? Men, alligevel, så har jeg tænkt mig at begynde at lave flere videoer nu. Jeg har bare spillet meget Black Ops 2 sammen med mine venner, og yeah. Vi har bare siddet og spillet med Black Ops 2. Sådan en ø, så vil jeg egentlig prøve at bygge survival op på sådan en ø her. Det kunne egentlig være fedt. Og der er en mine. Derude. Hyggeligt sted. Det tror jeg godt, vi kunne slå os ned. Laver sådan en lille sted, hvor man kan gå ud. Og bare så jeg ved, at jeg laver det, som jeg vil gøre i normalt Minecraft survival game. Ikke noget med, jeg efterligner andre eller noget. Hvis jeg efterligner andre, så er det fordi, det er fordi jeg, det er nok bare fordi jeg improviserer, så hvad jeg har taget deres idé, men det skal ikke bebrejde mig for. Vi bruger lige det her stykke træ til gulv. Er jeg lige smart, eller er jeg lige lidt smart? Kan den nu komme to? Kan den nu komme to? Lad os se. Ja. Men altså, undskyld. Jeg sad bare lige med mine tanker, og så tænkte jeg, hvad er det for en dag i dag? Jeg ved godt, det er jo men... Ja, sådan. Skal vi have noget, okay. Så skal vi have noget træ. Jungle tree. Og så I ved det, bare så I ved det, når jeg kommer op på 50 subscribere, så kan man vinde en DVD. Jeg siger ikke hvilken DVD, men det er en DVD. En film. Så hvis I subscriber mig, og jeg får 50 subscribers, så får I en DVD. Er jeg ikke bare gavmild? Men så finder jeg ud af, hvad jeg skal, når jeg får 100 subscribers. Hvis jeg overhovedet får det. Ja, det gør jeg sikkert. Man får jo ikke subscriber, hvis man ikke laver videoer. Må man lige tænke på. Jeg kan begynde at lave nogle materialer nu. Hvis der er nogen, der kommer bare sådan ind i mit hus, som jeg har sagt i mange videoer, men som I bare ikke har hørt, fordi jeg har lavet det i nogle andre videoer, som jeg slet ikke har uploadet. Der brænder de bare ind. Ødelægger hele min Let's Play. Så bare så I forberedt på, at der lige kommer en skrigende unge ind. Jeg gider ikke lige til at lave det her. What? Ja, jeg gider ikke lige til at lave fjerne deres sand. Så. Den skal stå i hjørnet. Det er perfekt.
en træhakker, så kan jeg begynde at hakke noget træ. Vent. Se lige, hvor stort det bliver, for jeg laver lidt sådan en indhegning nærmest. Lad os sige her. En tak mere, ja. Ja, det er et okay hus. Jeg laver selvfølgelig jeg udvider det sikkert. Eller jo, det gør jeg jo senere en let's play. Der hakke. Starter lige med at hakke sådan der. Så. Jeg tænker, det skal være en. Okay, hvis I kan høre min musklip, det må I meget undskylde. Klik, klak. Det jeg synes nederen. Hvorfor snakker jeg det? Nå, men jeg bare sige. Det jeg synes der er nederen ved hvad YouTube har lavet, det er at man kan flytte sin subscriber, altså tage den fra en. Det synes jeg er okay trælserne. Men det er jo alligevel også en fordel, fordi man skal ikke bare tro, at man er kommet til at subscribe i, så kan man bare lade, så hænger man på, men så kan man bare ikke stoppe med at subscribe ham. Og subscribe, det er jo, hvis du følger med på hans video, og hvis man ikke følger med på hans video, så lader man subscribe. Eller jo, der er mange, der stadig gør det, synes jeg også er en god idé. Ja. Yeah. Jeg håber i hvert fald også, at jeg får nogle subscribers. Jeg går lige ind og tjekke over på den anden computer. Jeg har 8 subscribers nu. Det synes jeg selv er okay godt klar af mig. Og jeg vil sige mange tak til jer, for at jeg har fået 8 subscribers. Det er jeg meget glad for. Og hvorfor gjorde det? Jeg er virkelig taknemmelig over for det. Så. Men for at vinde den der DVD, kan jeg lige så godt sige nu. Nej, det kan jeg jo ikke. Ej, det er langt fra stort nok. Når man får vinde den DVD. Hvorfor siger jeg det? Jeg sagde jo, at jeg ikke skulle sige det. Nå, jeg siger det alligevel. Nej, for jeg skal først til at så skal jeg August fortælle det mig selv. Så. Hey, jeg kunne få noget cobblestone som gulv. Så muren er færdig. Og 3. Så skal være mere 3. Så skal jeg lige finde ud af, hvor jeg skal lave min der. Her, og så skal jeg så. Ja, det er fint. Nå, men jeg tror, vi slutter den her let's play. Så hej YouTube.